Sharia, det betyder vejen, og det er Allahs vejledning. Det er nogle retningslinjer, som Gud han har lavet til at leve et etisk godt liv inden for islam. De her retningslinjer, de indbefatter for eksempel bøn og hvad man skal give til de fattige. Og Sharia-loven, den indeholder alt til, hvordan man skal leve sit liv og hvilke regler, der skal etableres for samfundet. FIQH, det betyder retsvidenskab. Ilm betyder specialviden. Ulama betyder eksperter. Ulamaerne studerede Koranen og profetens sunnah levemåde, hvorpå man finder frem til, hvordan man skulle forholde sig i forskellige situationer. Så man lærte altså ud fra Koranens regler og hadither, hvordan man skulle opføre sig. Dette havde til formål, at man kunne vurdere, om handlinger var rigtige eller forkerte ifølge islam. Fiqh-systemet er derfor regler for samfundets indrettelse fortolket af sharia. Der er 4 retskilder, der var grund til vurderinger. Guddommelige vejledninger. Koranen, hadith, Confucius, analogi. Men altså, det var ikke... Jeg er ligeglad med... Dette var grunden til, at man kunne udlede en vurdering af sharia, om noget var forbudt eller tilladt. Handlingerne er tilladte med mindre der er forbud mod dem i Koranen eller i hadith. Nogle problemstillinger er ikke i Koranen, da de ikke fandtes i Muhammeds tid. Hvis man har spørgsmål eller mente, at nogen havde begået ulovligheder, går man til en ulama. Straffene var op til dommeren. Enkelte hudud-straffe lå fast i Koranen. De retslærte placerede de forskellige handlinger i et fortolkningssystem, hvor nummer 1 det var nødvendighed, nummer 2 tilrådighed, nummer 3 ligegyldighed, nummer 4 forkastelig og nummer 5 ulovlig. Handlinger, som ikke er omtalt i Koranen, anses i nogle tilfælde som ulovlige, da handlingen kan resultere i en forbudt handling, som man kalder for analoge handlinger. Sharia i forhold til fiqh. Forskellen er, at sharia er loven fra selveste Gud, så den er fuldkommen og ufejlbar. Fiqh er de lærte jura-arbejde, der fik arbejdet sig frem til at vurdere og gruppere handlinger. Fiqh er menneskets stræben efter forståelse af Guds lov, den som er alt andet end menneskeligt, så den er ufuldkommen. Jizya er en særlig skat, der skal betales til de muslimske myndigheder, hvorved de så ikke skulle betale zakat eller føre jihad, altså gå i krig for islam. Sharia og fiqh i dag. Kultursammenstødet har medført, at man i dagens Europa har et såkaldt parallelt retssystem baseret på islamisk lov sharia, hvor især familiesager bliver opklaret i moskeen i stedet for i retten, som vi andre er normalt ser. Et af de store problemer er, at mange af lovene i forhold til sharia og i forhold til os i Europa ikke helt stemmer overens. Der er for eksempel stadigvæk i en række muslimske lande sharia-baseret lovgivning, hvor flerkoneri og korporlig afstraffelse af mænd og kvinder er en del af dagligdagen. Koranen og Suraen foreskriver en række korporlige straffe for bestemte typer og forskellige forbrydelser. Eksempelvis foreskriver Suraen 5,38-39, at tyvagtige mænd og kvinder skal have deres hænder hugget af, og også at utugtige mænd og kvinder offentligt skal piskes med 100 piskeslag, som står i Sura 24,2-3. Utugtige kvinder kan ifølge andre skrifter også blive afstraffet med stening. Undersøgelser. Ifølge en tysk undersøgelse viser det sig, at godt 2/3 af muslimerne i Europa foretrækker sharia frem for demokrati. Dog har danske muslimer ikke deltaget i denne undersøgelse. Der er desuden mange andre undersøgelser, der fokuserer på mindre områder som Storbritannien eller andre EU-nationer. Resultaterne heri svinger mellem 13 til ca. 75%. Vestlige lande. Ingen vestlige lande i dag bygger på sharia som lovgivning. Men i en række vestlige lande har man opstillet institutioner, som giver muslimer mulighed for at efterleve sharia på udvalgte områder. Det gælder for eksempelvis i den kanadiske delstat Ontario, hvor der siden 2002 har eksisteret et islamisk mæglingsmiljø, hvor muslimer kan vælge at afgøre familiespørgsmål om skilsmisse, arv med mere. Reglerne skal så stadigvæk være baseret på en del af den kanadiske lov, og det skal være en konservativ tolkning af sharia. Det betyder, at det ikke må stemme overens med de love, der i forvejen er etableret i Canada. For eksempel som korporlig afstraffelse må ikke være en del af det. Der findes mange forskellige fortolkninger af sharia.
En del muslimer følger en fortolkning af sharia, der er almindelig i de land, hvor deres forældre stammer fra, mens andre følger en fortolkning af sharia, der stemmer mere overens med det land og det liv, de lever i et vestligt samfund, som Danmark.